flaske sidde her, hvor der ikke er taget noget af. Der må du jo finde noget. Skal jeg lige mobbe lidt her med? Så siger jeg til hende, at hun bliver degraderet til Peter. Nu så har vi en anden, der står helt nervøs ude på banen og gennem trykker, så det går af. Det er sjovt, den laver altså lige sådan nogle gik engang. Ja, er det ikke rigtigt? Ja. Men her i UK, det mest irriterende var, at den var hele tiden 3 sekunder bag efter på skærmen. Ja. Den er sådan rimelig med på... Det kommer også an på forbindelse. Har det ikke noget med forbindelsen at gøre også? Nå, jo, det er det. Jeg har taget en rimelig online for at tage på det her. Så det eneste, jeg synes, der er dårligt, er, at man skal spole hele vejen fra. Ja. Det synes jeg er lidt godt. Men det er derfor, jeg spurgte ham om den der rebound. Netop fordi, der var den der grænse for, hvornår man må sige det. Ja. Der bliver bare altid sådan noget et eller andet, og så lige sad man, så skulle vi have hjulet over hjulet og gå tilbage i filmen. Ja. Der var mange varianter, som vi havde kigget på. Ja, der kom ikke på en måde. Jo, der kom på.